Hej. I den her video vil jeg vise jer det her trådløse videovågningssæt, hvad det kan, hvad det går ud på, mulighederne og hvordan man kører det sammen med telefon og så videre. Se godt med. Så nu har jeg koblet min skærm til 220 volt og mit kamera til 220 volt direkte ud fra pakken. Jeg har sat mit SD-kort i herover, som man skal. Pakket ud af pakken og så puttet der i simpelthen. Nu tænder jeg monitoren op. Den har en tændsluk-knap her. Sådan der, så bliver den tændt og starter op. Så er den klar. Kameraerne er kodet sammen på forhånd, så det er let at komme i gang med. Kommunikationen fra kameraet over til monitoren er jo som sagt trådløs. Rækker typisk 50 meter i nogle omgivelser, mere eller mindre. Det kommer an på dine vægge og omgivelser, miljø osv. Man kan købe ekstra antenner til kameraet, således at vi faktisk har set episoder, hvor man kan komme op på over 300 meter i rækkevidde. Det er sådan lidt større antenner, men det er muligt i hvert fald. Det er det. Selve monitoren her, lige nu er der kun et kamera ind i, men den kan så som snakke sammen med op til fire kameraer. I monitoren kan man gå ind og se de gemte optagelser ved at gå ind via den runde klap herovre. Nu er der ikke nogen optagelser på, der er lige optagelser fra i dag, kan jeg se. Og dem kan jeg simpelthen gå rundt via det her joystick, gå frem og tilbage. Jeg kan gå ind og se de enkelte optagelser. Hvis jeg skal optage så ud fra selve monitoren, kan jeg bruge min telefon. Eller jeg kan tage SD-kort ud og putte det i min computer og tage filmen ud på den måde simpelthen. Inde i monitoren er der også et menusystem til at sætte det hele op. Det vil sige, jeg kan bestemme, hvordan det skal optage. Som udgangspunkt så optager den, eller som standard optager den på bevægelse fra kameraerne. Og den overskriver selv SD-kortet derinde i. Ind under kameraindstillinger, jamen der kan jeg kode i flere kameraer ind i. Jeg kan indstille følsomheden i kameraerne, og hvilken opløsning de skal optage i. Under settings, det er at sætte det hele op. Man kan gå ind og se, om der er nye opdatering til systemet osv. Detection, det er følsomheden i kamera, som man kan gå ind og indstille der. Og alert, det er simpelthen, om selve monitoren her skal give lyd fra sig, når der er bevægelse inden foran kameraerne. Et meget, meget enkelt system, der er lige til at sætte op. Kameraerne, de er udendørs og med infrarødt lys. Det vil sige, at de ser 10-12 meter om natten ud med det infrarødt lys, tænder selv op. Der er både mikrofon og højttaler i, det vil sige, at du kan snakke fra din mobiltelefon og lytte fra din mobiltelefon, hvad der sker foran kameraet. Der er indbygget bevægelsessensor, som gør, at når der er rigtig bevægelse foran kameraet, så vil du kunne få en push-besked på din telefon og se lige med det samme, hvad der foregår ud foran.